Hej alle sammen. Så er det blevet uge 6 eventyr, og jeg skal læse hiphop-historien for jer. Den der første historie, der er i hvert hæfte. Eventyr. Hip og hop står i læ under træet. Det stormer, og vinden rusker i det store træ. Der var en gang, siger Hip. Ja, fortæl mig et eventyr, siger Hop. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg så skal sige. Jamen, så begynder jeg, altså. Der var en gang. Så er det din tur, Hip. Åh, Hip tænker sig længe om. Hvad skal eventyret handle om? Blæsten? Nej. En flodhest? Nej. Men så får han en idé. Der var engang en ridder. Og han hed Ridder Gulerod. Ja, og Ridder Gulerod elskede gulerødder. Det er ligesom mig, Hip. Ja, men nu handler det jo ikke om dig, Hop. Det handler om Ridder Gulerod. Han havde et sværd, der lignede en gulerod, og en hest, der havde samme farve som en gulerod. Men han havde ikke flere gulerødder at spise. Derfor drog han ud i verden for at finde gulerødder. Nu er det altså min tur, siger Hop. Øv, nu ved jeg ellers lige, hvad der skal ske. Okay, men så skal du fortælle det hele. Ja, ja, siger Hip. Ridder Gulerod red op af bakke og ned af bakke, og til sidst kom han til et andet land. En stor drage kom ham i møde. Har I nogen gulerødder hos jer, spurgte Ridder Gulerod høfligt. Adgang forbudt, brølede dragen og spyttede på ham. Ridder Gulerod lod sig ikke sådan standse. Han slog bare dragen ihjel og red videre. Han var kommet til tomaternes land. De var glade over, at de var sluppet af med dragen. De råbte hurra og ville have ham til at spise tomater. Men nu var det jo sådan, at det var gulerødder, han gerne ville have. Ridder Gulerod red igen op ad bakke og ned ad bakke, til han kom til et nyt land. En kæmpe fugl kom ham i møde. Har I nogen gulerødder hos jer, spurgte Ridder Gulerod høfligt. Adgang forbudt, væsede fuglen og hakkede efter ham. Ridder Gulerod lod sig ikke standse. Han slog bare fuglen ihjel og red videre. Nu var han kommet til agurkernes land. De var glade for, at de var sluppet af med den onde fugl. De råbte hurra og ville have ham til at spise agurker. Men nu var det jo sådan, at det var gulerødder, han gerne ville have. Ridder Gulerod red igen op ad bakke og ned ad bakke, til han kom til et nyt land. Jeg kan se alle gulerødderne og tomaterne. En smuk, hvid kanin med sorte pletter kom ham i møde. Har I nogen gulerødder hos jer? Spurgte Ridder Gulerod høfligt. Ja, det har vi, sagde kaninen. Men vi mangler tomater og agurker. Jamen, jeg ved, hvor der er tomater og agurker, sagde Ridder Gulerod, og jeg skal nok vise dig, hvor de er. Kaninen blev meget glad, og ridderen fik alle de gulerødder, som han kunne spise. Bagefter drog de til tomaternes land og agurkernes land sammen med alle de andre kaniner i landet. De råbte hurra for Ridder Gulerod, og han blev udnævnt til Kong Gulerod, fordi han havde skaffet tomater og agurker til alle kaninerne. Åh, det var et dejligt eventyr, siger Hop. Men du glemmer noget, siger Hip. Jo, du glemmer jo, at den smukke kanin i virkeligheden var en prinsesse. Nå ja, siger Hip, og prinsessen blev gift med Kong Gulerod, og de festede i en hel uge, hvor alle kunne spise lige så mange gulerødder, tomater og agurker, som de havde lyst til. Ja, det er nemlig rigtigt, siger Hop. Og så levede de lykkeligt til deres dages ende. Og måske lever de endnu. Når man så har hørt hele det her eventyr, så kan man spørge sine børn. Hvad var det, Ridder Gulerod skulle ud at finde? Hvem mødte han på sin rejse? Hvem var de onde i eventyret? Og hvem var de gode i eventyret? Og hvordan endte hele eventyret. God fornøjelse med eventyrene.